Salam alaikum. Hej og velkommen. Vi skal læse det sidste i Nuras kapitel, vers 25. Bismillahirrahmanirrahim. I Allah den nøjes og barmhjertiges navn. Wa qad adallu kathiran, wa la tazidi dhalimina illa dalala. Og de har ledet mange vild. Lad derfor kun de uretfærdige tilbage i vildfarelse. Mimma khati'ihim, mimma khit'ihim, أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. For deres synders skyld blev de druknet og ført ind i ilden, så de ville ikke finde sig nogen hjælper, undtagen Allah. وقال نوح ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Og Noah sagde, min her, efterlad ikke i landet en eneste af de vantro. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Sige, hvis du efterlader nogen af dem, vil de kun lede dine tjener vild og kun afle synderne og kun afle synder og vantro. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين الا تبارا. Min her, beskyt mig og mine forældre og den der træder ind i mit hus som troende, og de troende mænd og de troende kvinder, og lad kun de uretfærdige tiltage i ødelæggelsen af sig selv. Det var så Noras kapitel. Vi ses til en anden video, hvor vi begynder med en ny kapitel. På gensyn.